Brøndby fik den store sejr over Sønderjyske, som Faxe-tribunen har sukket efter på det seneste. Kampen er kun 2 minutter gammel, da Sønderjyske forærer denne her chance til Alexander Farnerud, som han selvfølgelig takker for og sender de sidste centimeter ind over stregen. Men det var kun det første af Farnerods mål, han scorer igen efter 24 minutter på det her hovedstød. Første indlæg fra Michael Krohn Daly, hovedstød sendt videre af Jon Jønsson. Morten Duncan, han falder jer, og så sender Farnerud den ind over stregen til 2-0. 3-0, det scorer Brøndby til efter 12 minutter af anden halvleg. Det er Michael Krohn Daly, der sender det her. Ja, langskud kan man måske kalde det. Det er i hvert fald sendt et stykke ud fra. Til gengæld så får han ikke særlig meget modstand af Sønderjyske forsvaret og scorer altså til 3-0 uden det store besvær. Efter 59 minutter sender Jan Christiansen denne her. Det her missil, tror jeg, vi kan kalde det afsted. Den tager overlæggeren, og David Osted, han havde ellers ikke mange chancer for at tage den, hvis ikke den havde taget overlæggeren. Så er det Sønderjyske, der kommer på tavlen efter 65 minutter. Det er Moschetta, som sender denne her ind efter en... Ja, der kan man vel nærmest tale om en Brøndby-gave. Det er Daniel Vass, som ikke får clearet den bold. Og efter 80 minutter... Nej, det er undskyld, det er efter 78 minutter. Alexander Farnerud sender det her lange skud afsted, som tager overliggeren igen. Så det kunne altså være blevet til 2 mål mere fra Brøndby i dag. Så kommer endnu en gave fra Sønderjyske Forsvaret. 80 minutter er der spillet, da Anders Egholm han laver en mærkelig disposition, der sender bolden videre til Jallow, der tager imod den, scorer til 5-1. Og selv samme Jallow, han eksekverer straffespark efter 87 minutter, da Jan Christiansen får et rimelig mildt dømt straffespark efter det her lille skub. Det er altså Osman Jallow, der får lov til at fyre af til 5-1, som bliver resultatet for Brøndby Stadion, og det betyder altså, at Brøndby spiller sig tættere på toppen igen inden søndagens runde.